jeg har valgt, at jeg gerne vil fortælle lidt om Darwins finker. Gregor Mendel han viste, hvordan mennesket kunne påvirke arvegangen. Men hvordan har arterne egentlig udviklet sig i naturen? Det undersøgte Charles Darwin omkring 30 år tidligere, da han skulle rejse jorden rundt på en stor ekspedition. Darwins biologilærer var ellers blevet sendt på den her ekspedition, men da han ikke kunne komme med den, så spurgte mesteren der, om Darwin han ville tage på den her jordomrejse. Og det sagde Darwin, at det ville han da gerne. Så han tog afsted, og så på den her jordomrejse, der indsamlede og studerede han dyr og planter. En dag der nåede det her skib så til en øgruppe ud for den sydamerikanske kyst, som hedder Galapagos. Her fandt Darwin spurvefugle, som man også kalder for finker. Darwin han opdagede, at de her arter de lignede hinanden, men alligevel så var de altså lidt forskellige på nogle af de her punkter. Galapagos det var nogle øer, som var meget isoleret langt fra fastland, og derfor så havde Darwin en teori om, at grunden til, at de her fugle var kommet herom, de kunne ikke være fløjet så langt, så det måtte være for eksempel med en blæst fra fastlandet. Og så var de her fugle så tilfældigvis lige landet på den her ø. Så det måtte altså betyde, at de her fingre måtte stamme fra den samme art, selvom de ikke så helt ens ud. Så hvis teorien passede, så skulle de 13 fingerarter være opstået ud fra en og samme art, som det ses på det her billede. De havde altså nogle fællestræk, men de havde også tilpasset den her ø. De kom altså fra en fugleart, som vi ser her, og så var de fløjet med en blæst hele det her lange stykke ud til Galapagosøerne her, hvor de så havde udviklet sig. De havde nemlig tilpasset sig netop på den ø, som de levede på. Den art her, den var derfor endemisk på netop den ø. Nogle de havde små næb, som det ses, mens andre de havde ret store næb. Det ses lidt bedre herom. Nogle havde mere kraftige næb, og de levede ligesom i træerne. For dem havde ret spidse næb, det var dem, der levede i træerne, fordi der kunne de så fange insekter. Mens dem på jorden, de havde lidt mere kraftige næb til at kunne knække nogle frø med. Nogle de spiste også fra kaktusplanter, mens andre de spiste bær. Og her kan man også tale om det her med den økologiske niche, fordi fuglene de havde ligesom hver deres rolle i den økologiske niche. Som det også ses her på det her billede, så er det delt op i, hvad for nogle, de er insektædende og så videre, de her spiser kaktus og sådan at de havde ligesom udviklet sig til hver sin måde at skaffe føde på. De fingre, som så tilpasser sig bedst i den her økologiske niche, altså dem, som ligesom udviklede frø til ligesom på den bedste måde at fange føden, jamen det var også dem, der havde bedst mulighed for at skaffe mad, og derfor havde de også været stærkere og levet længere, og det er så også dem her, som har fået flere unger. Og det er netop naturlig selektion. Altså det her med, at udvidelsen af individer i et givet miljø, det sker naturligt ved, at de individer, som udvikles, er dem, som ligesom har haft stærkest succes. Det er jo naturligvis dem, som er stærkest, som får afkom, og det her afkom får så nogle af de her gener til at overleve og formere sig. Altså det er de stærkeste, som overlever. Der også man også kan snakke om det her med survival of the fittest. Hvis nu der for eksempel kom tørke, hvis vi kigger på det her billede, så vil der for eksempel alle planterne og så videre, de vil måske størkne, og der er en masse ting, der vil visne, men så fuglene, som for eksempel leder de her hårde frø, de havde tilpasset næb til at kunne spise de her frø, så de ville leve bedre. Så det er også utrolig meget med miljøforandringer. Her så ser vi også lidt nærmere et billede, hvor man igen kan se, hvordan fuglene, de her fingerarter, de var så delt ind i, hvad for nogle frø de kunne spise, og hvad for en type mad, og det ser vi så lidt bedre på det her billede. Så alt i alt, så fandt Darwin altså ud af, at i naturen så udvikler arterne sig også til at tilpasse sig bedst, og det er ligesom de stærkeste, som overlever naturligt, fordi at det er dem, der får afkom.